Der er to festdage i et folketingsår. Der er åbningsdagen, første tirsdag i oktober, og afslutningsdagen som regel et par dage før grundlovsdag. Og de festlige dage, alt det, der ligger midt imellem, det er som regel noget bøvl. Jeg blev valgt til Folketinget første gang i 1966 og var medlem i omkring 40 år. Og de sidste par år var det så mig, der som aldersformand ledede åbningen. I henhold til grundloven er Folketinget på denne første tirsdag i oktober trådt sammen til sit første... Ja, Folketingets åbning indebærer, at Folketinget tager fat på et nyt arbejdsår. Det er ligesom lidt det var, som jeg husker min barndom, første skoledag. Gulvene var nyferniseret, og der duftede af sæbe, og man skulle have nye lærere og nye kammerater. Det var ligesom om starten på noget nyt. Sådan er det også med Folketingsåret. At det er en festdag, det markeres på forskellige måder. Der er blomster, som der ikke plejer at være, og der er gæster. Kongehuset er repræsenteret, dronningen med sit familie er repræsenteret. Og det er også selvstyreregeringerne, Grønland, Færøerne. Så det markeres alt sammen, at det her er der er noget særligt. Her er folkestyrets festdag, så at sige. Mødet er åbnet. Det første, der sker på åbningsmødet, det er, at aldersformanden leder valget af en formand og af fire næstformænd. Og de fem udgør tilsammen præsidiet. Og præsidiet har det daglige ansvar for at lede arbejdet i Folketinget. Efter formandsvalget, så får statsministeren ordet og holder den tale, statsministeren skal holde i henhold til grundloven, hvor der står, at statsministeren afgiver en redegørelse for rigets almindelige stilling, og de er regeringen påtænkte foranstaltninger. Det er grundlovens ord. Det er jo en tale, der lyttes til med stor opmærksomhed. Det giver ligesom tonen, angiver retningen for arbejdet i et helt folketingsår. Vi skal have flere vindmøller i haven omkring Danmark. Efter åbningen og statsministerens tale, så er der en debat to dage efter. En åbningsdebat, hvor partierne redegør for deres syn på arbejdet i det kommende år. Og dem, der holder med regeringen, roser talen, og dem, der er i opposition, de skælder ud på den og siger, at det er en tynd kop te som oftest. Og så går arbejdet i gang efter åbningstalen, og lovforslagene begynder at dukke op på Folketingets bord. Og det er jo kun godt, for så får medlemmerne noget at bestille.